Hvad nu hvis jeg fortalte dig, at landet, der betragtes som et af de mest stabile i Europa, ser sine boligpriser kollapse, og næsten ingen bemærker det? Hele byer, der engang var enhver investors drøm, gemmer nu på tomme gader, indløse til salgsskilte og en stille frygt for, at boblen endelig er sprunget. Hvad sker der egentlig med det danske ejendomsmarked, og hvorfor er der ingen, der vil tale om det? I årevis så verden på Danmark som et forbillede for økonomisk stabilitet. Lave renter, stabile indkomster, en meget høj livskvalitet. Alt virkede perfekt. Men i 2025 begyndte noget at revne under denne skandinaviske facade. De gennemsnitlige ejendomspriser, der var steget med næsten 200% på et årti, begyndte at falde lydløst. Og det, der begyndte som en naturlig markedskorrektion, blev til et regionalt kollaps. I dag er der hele kvarterer, hvor prisen per kvadratmeter er styrtdykket med mere end 30% på mindre end et år. Den lokale presse siger ikke meget. Bankerne undgår problemet. Men tallene fortæller en anden historie, og den er dyster. Nummer 10. Aalborg. Den tidligere industriby, engang et symbol for byernes genfødsel, står overfor en flugt af investorer. Nye ejendomme bygget under 2020-boomet er nu strandet. Nem kredit og negative renter gav næring til en lokal ejendomsboble. Nu får Nationalbanken hæver renten, og stigende realkreditomkostninger har familier simpelthen opgivet at købe. Markedet er gået i stå, og priserne er faldet med så meget som 25% i nogle kvarterer. Nummer 9. Odense. Hjemstedet for H.C. Andersen, den sagnomlydende by, lever et moderne mareridt. Luksuslejligheder bygget i det historiske centrum står tomme. Udviklerne forsøger at holde priserne nede, men de indrømmer allerede, at de falder i værdi. Ejendomskreditten i Danmark er tørret ud. Bankerne kræver nu større udbetalinger, og drømmen om at eje et hjem er blevet et privilegium. Mange giver ejendomsspekulation og den stille manipulation af udbud og efterspørgsel skylden, noget danskerne altid troede, de var immune for. Nummer 8. Aarhus. Landets næststørste by var epicentrum for overvurderingen. Prisen per kvadratmeter oversteg endda Københavns nogle steder. Noget utænkeligt for bare få år siden. Men tidværet har vendt. Med afmatningen i europæiske ejendomsinvesteringsfonde, REITs og udenlandske investorers afgang, er ejendom blevet knappe. Opslag på portaler som Boligsiden og DBA mangedobles, men salg sker ikke. Det, der engang var et symbol for status, er blevet en byrde. Og det ingen ville indrømme, er, at mange af disse ejendomme var overvurderet fra starten. Nummer 7. Esbjerg. Havnebyen trivedes på vindenergiindustrien, men global afmatning påvirkede det lokale marked. Mange købte ejendomme i håb om nem profit fra virksomheders leje, men virksomhederne skar kontrakter, og lejlighederne står tomme. Resultatet? Et stille fald på op til 40% i lejepriserne. Den danske ejendomsboble begyndte ironisk nok i de områder, der virkede mest sikre. Nummer 6. Randers. Lille charmerende og glemt, men nu er Randers symbolet for en dyster statistik. Det højeste antal annulleringer af ejendom i Danmark i 2025. Mange kontrakter blev annulleret, før ejendommene blev overdraget. Byggefirmaer kollapser, og ufærdige boliger er et spejlbillede af krisen. Boligfinansiering har mistet fodfæste. Nationalbanken hævede den danske Selig-rente, og drømmen har kollapset. Nummer 5. Vejle. Under pandemien var Vejle et paradis for købere af andet hjem. Huse ved fjorden blev statussymboler. Men i dag sælges de samme ejendomme med rabatter på op til 35%. Ejendomsrenterne steg, kredit blev dyr, og ejendomsfonde trak sig tilbage. Boblen briste. Stille og roligt, ligesom alt andet i Danmark. Nummer 4. Roskilde. Den pulserende og kulturelle universitetsby blev heller ikke skånet. Unge mennesker ønsker ikke længere at finansiere boliger. Den nye generation, i gæld og med mindre udsigt til stabilitet, foretrækker at leje. Men huslejen faldt også, fordi der er overskud af ejendommen. Logikken er vendt. Før var der mangel på huse. Nu er der mangel på købere.
Forbrugeradfærden har ændret sig, og det har brudt modellen. Nummer 3. Kolding. En af krisens største overraskelser. Kolding blev betragtet som en af de mest lovende byer i Danmark med stabil økonomisk vækst. Men overskud af boliglanceringer mættede markedet. Nu er kvadratmeterprisen styrtdykket. Forskellen mellem ejendomsværdi og pris har aldrig været så tydelig. Mange boligejere nægter at sælge til den nuværende pris i troen på, at markedet vil komme sig. Men i mellemtiden står boligerne hængende, udbuddet hober sig op, og tiden arbejder imod dem. Nummer 2. Helsingør. Byen, der er forrømt for Hamlet Slot, oplever sit eget drama.